Hej og velkommen. Jeg hedder Christian Smedt fra Drawware, og i den her video om Manage Engines Applications Manager skal vi fokusere på thresholds eller taskelværdier. Thresholds er de taskelværdier, du bruger, hvis du gerne vil have systemet til at generere en alarm. Og hvis du kigger på systemet her, så er det ganske enkelt. Systemer, som er i grøn, indikerer godt, og systemer, som er i orange eller i rød, indikerer et problem. Hvis du gerne vil arbejde med thresholds, ja, så skal du specificere dem per målepunkt. Så jeg har taget udgangspunkt i det business view, som vi lavede sidst, nemlig det om Drawware Mail, og her vil jeg tage udgangspunkt i de servere, som indgår i Drawware Mail. Så jeg går simpelthen ind i Home, vælger mit business view og kigger på de servere, som jeg kan se i systemet. Og det var jo vores Exchange server og vores mail server her. Så hvis jeg tager udgangspunkt, vores database server. Så hvis jeg kan tage udgangspunkt i vores database server her, så kan vi se, at i målingerne på CPU og memory og disk, der er der ingen indikationer af nogen threshold, som ellers optræder som farvet linje i randen af de her parametre. Samtidig kan vi også se, at de her små indikationer her, de små pile, de indikerer, at thresholds er unknown, hvis de er grå. Ellers er de enten grønne eller røde, afhængig af om de er over eller under threshold. Så når du så skal sætte sådan et threshold, så skal du selvfølgelig med det samme vurdere, hvilken værdi der skal være i det her threshold. Og her har vi flere forskellige muligheder. Hvis jeg nu starter med at gå ned under CPU og disk utilization, så kunne jeg godt tænke mig at lave en alarm her. Så hvis vi laver en for CPU utilization, så kan vi ud fra den her graf vurdere, at CPU utilization den går et eller andet sted mellem næsten ingenting, altså stort set 0, og så op omkring 80%. Hvis vi gerne vil se mere i detaljer om, hvad har det været over tid, så kan vi klikke på den her, hvor der står 7, det er selvfølgelig de sidste 7 dage, og her ser vi så en information om gennemsnitsforbrug. Og spoler du lidt længere ned, så vil du kunne se alle de individuelle måleværdier som en indikation af, hvad der har været minimum og hvad der har været maksimum. Og de står selvfølgelig så her. Så det passer meget godt med nogen af 80%. Så det jeg godt kunne tænke mig i det her tilfælde, det er at lave en utilization på, eller en taskværdi på CPU utilization. Så derfor klikker jeg på Configure Alarms, og jeg har nu muligheden for at vælge, hvad det er for en ting, jeg gerne vil lave threshold på, og i det her tilfælde har vi selvfølgelig så valgt CPU utilization. Så jeg klikker på threshold og vælger New Threshold Profile. Og her kan vi så give den her profile et navn, og der skal du så vælge, om du ønsker at lave profiler, som er for specifikke server, eller generelt på tværs af serverne. Så lad os prøve at lave en på tværs af serverne først. Så her vælger jeg så threshold name, det er så CPU, util, sådan der, og jeg kalder den så general CPU utilization større end 85%. Her kan jeg så sige, at jeg vil gerne lave en kritisk alarm, hvis den er større end 85. Hvis jeg vælger show advanced options, så kan jeg også lave warninger, eller warnings, hvis den for eksempel er større end 70% eller 75%, og så kan jeg sige, at jeg gerne vil have clearet alarmen igen, hvis den er mindre end 75. Ydermere så har jeg muligheden for at sige add to similar monitors, og det betyder, at den her taskelværdis profil, som jeg er i gang med at lave, kan jeg tilføje til alle andre servere, som ligner den server, jeg er i gang med at konfigurere nu. Så findes der også muligheden for at lave en action baseret på den her regel. Så snart reglen overtrædes, så udføres der en action. Og jeg klikker her, og der kan jeg så sige, at der er en action for kritisk, for warning eller for clear. Og jeg har to actions defineret i mit system, nemlig en mail action og en ticket action. Så her kan jeg godt for eksempel sige, at hvis det er en kritisk severity, så vil jeg lige sørge for, at min overvågningsenhed får besked, ellers vil jeg ikke lave nogen actions.
Og så er det bare at klikke på save. Den måde, du så kan se på, om du rent faktisk har lavet en threshold, det er, at nu får du en farvet rand herude, som indikerer, hvornår den her taskelværdi er positiv, eller hvornår den er clear, hvornår den er warning, og hvornår den er kritisk. Det reflekterer så direkte videre ud på webinterfacet. Så lad os prøve at lave en taskelværdi for disk utilization. Så jeg går tilbage her i min monitor, og så vælger jeg disk. Du skal lave disk utilizations inde fra diskmenuen her. Og hvis du laver det på nogen af de fysiske drev, så bliver det for logisk disk, og hvis du laver det på total disk space, så bliver det på fysisk disk utilization. Så her vælger jeg mit threshold, og du kan se, at den vælger nu total disk utilization, og jeg vælger et nyt threshold, og her kan jeg så for eksempel kalde den for disk util, og så skriver jeg disk utilization større end, og nu skal vi have den til at generere en alarm, så jeg skriver 10%. Det er selvfølgelig noget, du normalt vil vælge at sætte en del højere, men lad os bare sige, at hvis den er større end 10, ja, så får du en kritisk alarm. Hvis den er større end 5, så får du en warning, og hvis den er mindre end 5, så er den clear. Og det vil jeg gerne apply til all similar monitors igen, sådan der, og jeg vil ikke have nogen e-mail. Så jeg klikker bare save, og så har vi lavet en disk utilization. Og det kan vi se, hvis vi går tilbage igen her under vores server, at under overview her, så har vi fået en disk utilization. Og den er i øjeblikket i en kritisk værdi. Det vil sige, at den burde generere en alarm. De her alarmer, de er jeg afhængig af, hvornår der bliver pollet information. Så hvis jeg går ind under home i det her tilfælde, så er det ikke sikkert, at den har opdateret det. Det afhænger af, hvornår den bliver pollet. Men rent faktisk, så har den opdateret det her. Og der kan vi så se det her på flere forskellige måder. For det første i vores business view kan vi se, at der er et problem på den her server, og hvis jeg peger på serveren, så vil man sammen kunne se, hvad er det for en taskværdi, der er overtrådt. Samtidig vil vi så se, at det problem påvirker serverne, og serverne påvirker drawware mail. Så det er en nem måde at se det, der hedder root cause analyse på. Så hvis jeg klikker på drawware mail, så vil vi kunne se, at de fejl, der forekommer i drawware mail, så er root cause analysen, at der er et disk utilization problem. Og det er hele kernen i Applications Manager, nemlig at root cause analyse er i stand til på tværs af mange alarmer at give dig en specifik information om, hvad du skal rette først, for at alle de andre alarmer forsvinder. Det var et kort eksempel på, hvordan du laver threshold taskeværdier eller threshold profiles. Husk nu, når du laver threshold profiles, at det selvfølgelig skal være vurderet på, at systemet har kørt tid, hvis du gerne vil lave performance alerts. Hvis det er alerts, der drejer sig om availability, altså op og ned alerts, ja, så er de meget nemmere at lave. Det var alt, hvad jeg havde for den her gang. Har du lyst til at se mere, så kig på nogle af alle de andre videoer om Manage Engines Applications Manager. Rigtig god fornøjelse.